Hello there, and welcome to the exciting world of Herald. På søndag, den 1. marts i Nuifik, vil der være en fantastisk ungdomsbegivenhed. Det er måske den første konference i Grønland nogensinde skabt af og til unge, uden nogen som helst form for voksne organisationer. Den er skabt ud fra vores samtale. Vi vil udforske de store spørgsmål ved at spil, lege og kunst. Hvad er formålet for os unge den dag i dag? Hvor stort et potentiale har vi? Hvad giver os styrke? Hvad kan vi udrette for at gøre en forskel? Til sidst vil vi i gang sætte projekter med store potentialer. Vi vil skabe os selv og stå sammen i venskab for at gøre Grønland et endnu bedre sted. Hvordan er vi nået hertil? Det startede for 2 år siden. Da 98.000 unge mødtes i 114 Bahá'í ungdomskonferencer fra 200 forskellige lande for at gøre en positiv forskel i verden. 4 unge fra Sisimiut og 6 unge fra Nuuk deltog i Finland. Der var 10 grønlændere, som deltog i begivenheden. De 10 blev til 20, der andre i Nuuk vil snakke om, hvordan vi skulle ændre samfundet. Os 20 besluttede os for, at vi vil have vores egen ungdomskonference i Nuuk. Os 20 blev til 40, som var med til at skabe konferencen. Nu er målet at blive til 100, som vil være med til at lave projekter med formålet at forbedre samfundet. Der er ikke mere end få tusind unge i Nuuk. Det er ikke mange. Det gør det muligt at nå hver enkelt unge i Nuuk, selv i Grønland. Hvad er mulighederne, hvis kun halvdelen udrettede noget stort sammen? Lad os beslutte os for, hvilken vej vi vil gå sammen. På søndag den 1. marts i Nuifik, kl. 14.00, inviterer alle. Sammen kan ungdommen ændre verden.